I 10 år havde den italienske konge Odysseus været i krig med trojanerne. Og der skulle gå 10 år til, inden det lykkedes Odysseus at sætte foden på den hjemlige strand, hvor hans hustru Penelope og hans søn Telemakos ventede i uvished. Efter den græske digter Homer skal der her fortælles om, hvilke sære og vidunderlige hændelser Odysseus oplevede, mens han i al den tid flakkede om på havet fra kyst til kyst, kæmpende med al slags modgang, men dog aldrig fortabt. Svenskerne står i kø for at komme til her i torsdagens Godmorgen på 3. Samia Hamilton, om vi aldrig skulle se sig igen. Så gør jeg altså den der lige her. Ej, den er god. Så skal du ud og så skal du spille. Ja, ja. Det er morgenmanden, der kommer der. Ja. Det er det er der at finde mit hus og hjemfærdsstunden at skue. Knuser en Gud mig ind på min fart over blålige bølger, så vil jeg bære det kægt. Mit hjerte blev hærdet ved modgang. Meget har alt jeg lidt, og megen besvær har jeg døjet, både på hav og i krig. Lad så dette mig times i tilgift. Og den holder du da bare væk fra. Det vil jeg godt gøre. Skal vi have læberødt på? Så skal du bare til at spejle dig i kameraet. Det er det. Jeg gider ikke at drikke det. Det er to år igen. Nej. Man skal have en speciel psyke for det der. Jamen det gør jeg heller ikke. Jeg slapper bare af. Ja, det skal du. Intet anende landede han hos de vilde kikoner. Og næppe var han sluppet derfra, før han kom ud for de sælsomme lotofager, der spiste landets lotus og glemte deres eget fædreland og deres kære. Kun med tab af skibe og mænd undslap Odysseus disse fristelser. Men en endnu grufuldere skæbne ventede ham hos kyklopen, den enøjede kæmpe, der var kannibal og som holdt til i en hule i bjerget. Johannes sagde også, at han var lige ved at blive varm. Det er noget, som kommer til at lide. Det er lige kæft. Det er det, du må.
Du er til venstre fra midten og nærer for angst for andre mennesker. Du er hisse, du så modig og ved over for andre. Men til gengæld helt ude mod til sans, at du er ikke særlig rar. Faktisk var det et røvhul, der var ingen bryder sig om dig. Det skæmmer fandme rigtigt. Det skæmmer jo det. Hvorfor kan du få den? Det var godt, det. Den er rigtig god, den her. Så, og så prøv at læse tvillingen bagefter. Prøv at læse tvillingen. Den er rigtig god. Det er været på, at den er egoistisk. Ja, det er faktisk. He gives me love that I have. Der har vi hende igen, jo. Vil du spille det sådan? Hvad sker du? På mit gamle stammeværshus var der fire tjenere, der skiftedes til at tage vagten. Lad mig kalde dem Eddie og Jerry og Tom og Bob. Og tre af dem var der altid. Ham, der havde vagten, ham, der lige havde haft den, og ham, der skulle have den næste. Og når klokken slog for vagtskifte, byttede de plads. Og ham, der før havde stået bag baren, satte sig nu foran den. Og ham, der havde stået foran og fået serveret de sidste timer, han stillede sig bagved og serverede. Og den fjerde og sidste, der havde fridag, kiggede ofte ind forbi for lige at tjekke. Så tjeneren var der altid. Og ud på aftenen kom værten også, og blev til lukketid. På mit gamle stammeværshus hang der skilte udenfor om servering af mad. Men ingen så nogensinde andet end flasker indvendigt. Og ingen kunne huske, hvornår de skilte havde betydet noget. Men til gengæld blev der solgt mange ting, der ikke stod noget om på skilte. Alt, hvad nogen kunne begære af kød eller stoffer, var til daglig forhandling. Ofte var der smuglervarer af forskellige art. Tit var en af tjenerne inde i en tid. Mens Jerry var inde 3 måneder for et større parti ketogener, flyttede hans pige Lizzie over til Bob, og da Jerry kom ud, flyttede hun tilbage, og ingen af de tre talte særlig meget om den sag. Det var bare livet. Livet, som det var på mit gamle stammeværshus. Livet, som det fandt sted i åbningstiden fra 5 morgen til 2 nat. Og mellem 2 nat og 5 morgen var der kun åben af bagindgangen, og kun for de indviede. For på det tidspunkt blev der talt kasser op, tjenerne talte op, luderne talte op, pusherne talte op, og imens gik jukeboxen stadig videre. På mit gamle stammeværshus gik jukeboxen aldrig i stå. Og jukeboxen havde alt. Der var en skæring til enhver sindstemning. Et lægende lydomslag til enhver fornemmelse. Der var Strangers in the Night for dem, der havde det sådan. Der var Seasons in the Sun for dem, der havde det sådan. Der var Blue Moon for dem, der havde det sådan. Og rundt om jukeboxen var der en halv snes spillemaskiner. Og alle stamgæsterne på mit gamle stammeværshus hang rundt omkring dem, mens de ventede på deres aftale, eller deres dealer, eller deres dope. Deres connection af den ene eller den anden art. Og der var connections af mange arter på mit gamle stammeværshus. Postbud, de har ikke en krone. Hvor meget skal du have? Nej, det ved jeg alt om. Jeg har givet med et af dem. Så skulle de lige have penge nok.
Åh, han er helt hjemløs i øjeblikket. Åh, er hjemløs i øjeblikket, mand. Er han hjemløs? Hvorfor er han hjemløs? Fordi... Ja, det kan jeg se. Jeg har altid fået arbejde. Ja, det har du fandme. Ja, du er altid arbejde. Arbejde med brystbeholder. Jo, Michaels brystbeholder, du synes, det var det jo. Det er sgu meget. Nå, hvad er det? Tak. Ja, det er det, jeg synes, det er godt. Det er også 100 år siden, du har hældet. Hvor mange af dem rullede du selv? Ja, hvor mange rullede du selv? Ej, du må købe. Hey, så kom Hose på regression, Ole. Og så sagde han, dem, dem, de kommer fra Amerika. Nå, der var der fanden, sagde hun, der må jeg sidde og søge. Ej, det var jeg med ved løgn. Ja, hun og havde købt det. Og så jeg havde en match, så sagde, kan du se, hvad der står om min bie hose? For det var amerikanske jøder, jeg arbejdede. Og der er ude i deres park, og de blev sendt til Amerika. Ja, det var da rettet meget. Så kan man se, der står jeg sammen med min, så jeg fik det par til at gruppe, for jeg syede den sidste. Altså op på fabrikken. Det troede jeg på dig. Det var så sødt, det gav
gøre sådan, Marie? Åh, sådan kold der er tid. Siger aldrig. Nej, jeg skal da ikke vente mig om en minut. Nej, Anne-Marie. Jamen, jeg er til modeshow. Jeg er jo i stort show. Åh, for fanden! Det er dog første gang, man er blevet budt på et morgenmåltid. Se, nu mangler vi sådan en lille en til at skylle det ned med. Odysseus i struben han traf, hvorefter han sigtede. Tværs igennem den buttede hals, piløjden sig trængte. Bræt til siden han sejnede, og bæret faldt ham af hånden, da han blev ramt. Af hans næse påstand udvældede det røde blod i en styrtende stråle. Med foden han slog i det samme bordet omkuld foran sig, og spildt blev maden på gulvet. Brød og steg blev sølet i blod.
Mine tanker går til tolvbud på Dekka. Det sidste glas cognac sang. Siden blev sengen rent. Snart vil vi vågne og se i hinanden. Vi er vist ikke værst. Og så bliver verden igen sig selv. Mine hænder står nervøst på spring. Min næse dækker et spejl. Solen kan ikke høres. Solen kan ikke høres. Der står John. Hvad står her? Det gør Stine Auto. Hvad står her? Moi. Tillykke, Stine, du har vundet og vundet. J.R.J. Hvad er så, John? Kør på den. Thank you.
I came here when I was 20, 19 years old, 1954. I'm 58 now. And always good music and everything. The same tapes as 30 years ago. Look at you, fellas. Det er bare ikke noget at drikke. Kan jeg gøre det en gang til et tæt på? Hvad med at kunne tage toilettet og få en lille vissning? Nej, ikke langtidsudkommet. Hvad lavede jeg for 5 minutter siden? Det var hans forrige liv, du. Desto mere intellektuel man er, desto mere åndssvag er man. Det betyder ikke så meget. Så er der ikke så meget. Det er mere indholdet af dit ordvalg, der betyder noget. Hey, it's around midnight. It's around closing time. Odysseus, du Laertes søn,
Hvorfor har du forladt solens lys? Og hvad vil du her blandt dødninger i disse sørgelige egne? Yeah.
i det. Vi skal lave verden om. Odysseus dræber alle sine fjender, bliver forenet med sin søn Telemakos og sin trofaste hustru Penelope. Da det kærlige par havde frydet sig sammen i elskov, morede de sig ved at tale om, hvad der var hændet dem begge. Penelope fortalte den kval, hun led i paladset. Helten Odysseus fortalte såvel den kummer, han andre havde forvoldt, som den kval, han selv så tit havde fristet. Alt blev fortalt. Glad lyttede hans viv. Og ej ville søvnen dale på øjnene ned, før alt han havde berettet. Jeg når en sailor, en rigtig sailor, går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Dans en rigtig rock med mig, så visker jeg til dig. Skubbe du åben, skubbe en bubbe. Jeg når en sailor, en rigtig sailor, går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Langs med hele kajen vinker glade piger sild. Skubbe hubbe, åben bubbe. Jeg når en sailor, en rigtig sailor, går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Dans en rigtig rock med mig, så visker jeg til dig. Sailor følger sin unge hjem, måneskin, mens de nynner kind mod kind. Og månen står vagt og brummer i takt. Skubbe, ja, når en sailor, en rigtig sailor, går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Pigen var så sød, hun fik et kys, og det betød. Skal obo, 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 obo.